Hej, Tvilling! Så blev det mig måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her øh, læsning, det er til Tvilling, Sol, Måne og Ascendant og som jeg altid siger, vil jeg altid anbefale dig at se din måne af altså din tegn, fordi nogle måneder resonerer de altså bedre til dig, end dit soltegn gør. Øh, om ikke andet, så gå et år tilbage øh, og se videoen for mig sidste år. Det kan være, at den resonerer bedre til dig i år. Vi er alle sammen født på et forskelligt tidspunkt, på et forskelligt årstal, og derfor øh, øh, Derfor skal du nogle gange tilbage i tiden for at finde dit budskab der. Når det er sagt, så, så synes jeg, at vi skal se at komme i gang, fordi det er lidt nogle, nogle, nogle tunge energier og, og nogle øh, fant fantastiske energier, som tvillingen øh, som skal igennem. Det første kort, du har fået, det er øh, syv svær. Syv svær øh, er, er på det her kort indikeret som en, øh, en tyv, altså øh, nogen, der vil svindle, bedrage. Og, øh, og, og, og selvom det genstande, som der bliver vist på kortet, så fornemmer jeg altså, at det er et svigt. Altså et svigt fra en person, du ikke havde regnet med. Og det har fandme gjort en alder. Så, så, så det sætter dig i en position, hvor du er nødt til at finde ud af, hvad skal der så ske altså, øh, fordi lidt for længe har du hængt fast i det her, øh, i det her svigt øh, i de her gamle Øh, følelser, og har ikke rigtig kunne frigive dig fra den her, øh, øh, den her negativitet, fordi den, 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 hænger hen over hovedet på dig stadigvæk. Grunden til, at jeg siger det, det er, fordi du har fået the hanged man, øh, den hængte mand, og den hængte mand, han kommer, når tingene øh, står stille i vores liv, når der er stillstand. Når der er noget, vi skal lære af de udfordringer, vi bliver sat for i vores dagligdag, noget vi, vi ikke vil berøre, noget vi nægter at forholde os til, fordi det, det kan være det for følelsesmæssigt. Det er for hårdt. Det kan være, at det er, det, er det er for svært. Eller det kan være, at, det, at, at der ikke er, er tid til det. Der kan være, der kan være mange årsager uh, til, at man, uh, man, man ikke har fundet den, uh, den, den rigtige indgangsvinkel. Eller fundet en anden indgangsvinkel. Men så længe man ikke er villig til at se tingene fra et andet perspektiv end der, hvor man står i lige nu, så bliver man sat i den hængte mands position, og så sker der ikke den store udvikling. Så er man lidt låst fast, man føler, at det, det er det samme på arbejdet, man føler, at det er det samme i privatlivet, Man man, man, man ved ikke rigtig, øh, hvilke øh, øh, strenge, der skal trækkes i, og, og måske, øh, øh, jamen i bund og grund handler det i hvert fald om, og, øh, og se tingene i et andet perspektiv. Her der, der hænger den hængte mand ved et busstopp øh, og, øh, og, og ser tingene øh, fra, en, fra en ny vinkel. Så det er et meget godt øh, et meget godt perspektiv på at øh, at du simpelthen er nødt til at sadle om. Du er nødt til at tænke øh, at, at tage en beslutning om og apropos øh, beslutning, hvor har vi kortet henne to stave fortæller lige præcis, at det er det, du skal. Du skal tage en beslutning om, hvad skal der ske? Hvor hører du til henne? Øh, hvor, øh, skal, du, skal du blive der, hvor du er nu, som rent fysisk? Eller skal du flytte? Øh, er, det, er, det, er det på tide, at du øh, går i gang med at forberede øh, den her drømmerejse, du altid har drømt om at skulle på? Fordi når vi taler om de to stave, så er der ofte taler om en, en, en rejse, Øh, en flytning og en flytning kan forstås på mange øh, planer og, i, og, og, og der sidder mange mennesker og, og læ læser den her eller ser den her video øhm, og det vil være forskelligt for, øh, for alle men det korte og det lange det er at der skal noget glæde øh, i det her tilfælde der har vi en en trommeslager som øh, som, som giver den gas øh, og som er ude på øh, på turné øh, så, så, så skal du øh, øh, er det på tide, at at øh, at dit bane pakker jeres instrumenter og tager ud i den store verden og, og laver turné øhm, men, men noget, noget skal der noget skal der i hvert fald øh, noget skal der ske øhm, du står over for en kæmpe transformation øhm, et, et, et paradigmeskift fordi du har fået kortet døden mit yndlingskort det tror jeg heller ikke der er nogen der er i tvivl om og døden kommer med, med et skift det er, så er der simpelthen taget en beslutning, at du har taget et aktivt valg, at nu skal du, nu skal du ud af, af, de negative og, og, tunge tanker og fokusere på, på, de nye begyndelser, som der er forude. Så der skal lukkes nogle døre her i maj måned, samtidig med, så kommer der til at blive åbnet nogle nye, nogle, nogle nye døre til nogle nye projekter, du kommer til at gå i gang med. Overordnet, så er du i en periode, hvor du er stærk, du har masser af energi, du har kortet strength, øhm, så du føler, dig, du føler dig i den grad ovenpå. Øhm, men, det, men det er lige det der med at finde indgangsvinklen til, hvordan du kan komme ud af den hængte mand. Øh, og når du finder ud af øh, at komme ud af den fastlåste situation, så finder du i den grad styrken. Øh, styrken til at, øh, øh, at mobilisere, styrken til at, øh, at genoptræne, styrken til at, øh, øh, at rejse dig op på ny og vise verden, hvor fantastisk du er. Øh, det er altså også en måned, hvor, øh, øh, hvor det står ret godt til rent økonomisk, fordi du har fået kortet 10 mønter, og 10 mønter handler handler om, øh, om, om det her med familien der samles og hygger øh, med glæde harmoni og lykke og, og ofte når jeg ser øh, de 10 mønter så ser jeg altså også en forbedring rent økonomisk så øh, øh, er du typen som øh, som spiller øh, spiller lotto så vil jeg lige gå ned og tjekke mit lotto min lotto en ekstra gang eller her i øh, i, i maj måned købe et skrabelod, øh, mig om ikke der er en lille gevinst til der derude men men øh, men det handler øh, de 10 mønter handler altså om øh, familie øh, det handler om, om hygge og det handler i den grad om at vi er fælles, øh, vi er fælles om det her og vi skal fælles igennem det her øh, og øh, øh, der, der vil altså være lidt tilbageslag, altså lidt tunge, lidt tunge tanker Øh, ind imellem her i, i maj måned Og, øh, og, der, og du, vil, du, vil, du vil have den her følelse af øh, At du bare har brug for at trække dig ind i dig selv Og lige mærke efter hvad, hvad er det lige der sker I hele mit kredsløb. Hvad er det mine tanker Hvor hvor flyver de hen øh, og, og det vil ikke være så tydeligt for dig Med den hjælp som der kommer udefra Øhm, men men hvad, altså, nu har jeg fortalt det, så håber jeg, at du er opmærksom på det, så du vil se det, når det er sådan, at, det, at der rent faktisk er nogen, der forsøger at hjælpe dig øh, i løbet af måneden, når du skulle stå over for en udfordring. Ni øhm, mønter er også øh, et af dine budskaber og ni mønter... Hvis jeg tager kortet lidt tættere på, øh, handler altså om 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 nye begyndelser. det handler om at at se. Øh, øh, jeg plejer at sige, at når når vi når vi ser ni mønter i tarotkort, så øh, så er der altså et øh, et skift. Øh, der er en ny begyndelse øh, og det handler det altså jeg har, jeg har altså virkelig lyst til at sige, at der vil være nogen, der finder, øh, finder bøgerne frem, studiebøgerne frem og begynder at læse videre. Det kan være i form af et kursus, men det kan også være i form af en, af en videregående uddannelse eller simpelthen at tager sin første uddannelse. Jeg, jeg, uddannelse kommer meget kraftigt ind i forbindelse med de ni mønter. Og, og der er altså også noget, der er noget omkring de her nye begyndelser, som og man kan sige et nyt studie, et nyt arbejde er en en ny begyndelse. Men, men der er noget omkring den måde du du anskuer dit liv på, den måde du anskuer dit arbejde på og den måde du anskuer din økonomiske sans på, altså det er ligesom om tingene øh, ændrer sig følelsesmæssigt for dig. Øh, øh, hvad hedder det? Og du får, du, øh, du, du kommer til at anskue din økonomiske sans på en anden måde. Øh, det er ikke særlig specifikt, men det, det er simpelthen det, jeg får ind. Jeg håber, det giver mening for dig. Øh, det næste kort du har fået af gode råd, der har du fået rebirth. Og rebirth går jo godt i spænd med med døden, den her genfødsel. Og her, der ser vi en indjørning en i en blomst, og blomster er tegn på udvikling. Så du, så du gennemgår altså en kæmpe personlig transformation her i, i maj måned, kære Tvilling. Så har du fået kortet Healer. Healerkortet, så er du er du en, en, er der en lille healer gemt i dig, så er du altså <coughs> i den grad i kontakt med dig selv. Men jeg fornemmer virkelig også, at der er rigtig meget connection til dig fra universet. Du bliver simpelthen fyldt op med energi og med, med, med healing her i i maj måned. Og maj måned er uden tvivl din måned. Altså det er der, tingene kommer til at ske. Det er der, økonomien og, og studiet, det arbejdsmæssige virkelig kommer til at, at køre på, på glatte skinner, men hvor du også virkelig får fred ind i dig selv i forhold til de her. Den her smerte, som ligger fra fortiden. Og så har du fået kortet Patience, og Patience handler altså i den grad om, at du skal være tålmodig, du skal tage tingene one step at a time, en ting ad gangen og go with the flow den aller sidste øh, det aller sidste kort jeg har øh, trukket til dig her for mig måned det er et engelkort og du har fået kortet der er lys forude så øh, øh, universet hjælper dig i den grad til at finde øh, de løse ender og få dem, få dem bragt sammen her i maj måned. Det var, hvad jeg havde til dig, kære tvilling. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk maj måned. Tak fordi du fulgte med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer mine videoer. Det betyder alverden for mig. Smid endelig en kommentar, hvis du skulle have lyst til det. Og ellers så ses vi igen i næste måned til en ny læsning. Ha' det godt. Hej.